Kunsten er ikke kun at gribe boldene. Kunsten er også at gribe de rigtige bolde. Værkets overflade består af mange forskellige strukturer. Der er både nogle meget, meget grove sten, og så er der nogle sådan meget shiny sten, nogle meget iøjnefaldende sten. Og nogle falder næsten helt ind i betonen. Det minder mig lidt om de roller, der er i en virksomhed. Der er jo både dem, vi altid får øje på, dem der shiner, og så er der også de absolut meget nødvendige typer, også, der står lidt bag ved det hele og sørger for, at tingene bliver vedligeholdt, tingene bliver gjort, der bliver lavet kaffe, der bliver taget godt imod gæster.